Ja, hvor hyggeligt, Lars. Er du siddet her længe? Nej, rejecocktails med avocado, det lyder lækkert, hva? Har du bestemt dig? Nej, vi kan også bare lige vente 5 minutter, til du er klar, ikke? Jo. Hvad laver du så til daglig? Ej, vi behøver heller ikke snakke om arbejde. Det bruger man jo så meget tid på i løbet af ugen, ikke? Jo. Ej, så vild med dans i går. Ja, jeg er faktisk godt lide, for jeg er blevet helt vild med ham som bekendt, og det er jeg altså. Føler du med i det? Ja, har du forkert? Ja, altså tænk, at de kan nå at lære alt det på en uge. De synes altså, det er imponerende. Nogle gange så ville jeg ønske, at det var mig, der kunne danse sådan. Har du gået til dans? Nej, okay. Det kan også være, at det bare er alle de fine kjoler. Men det er måske heller ikke noget for dig. Det er øvrigt. Det er et flot sæt, du har på der. At de... noget afrikansk inspireret, eller noget mellemøstligt måske. Jeg har jo hørt, at det skulle være inde. Ej, det er måske slet ikke så eksotisk. Nej, jeg har også bare købt mit sæt her, det har jeg bare købt i Føtex. Jeg er på tilbud. Utroligt, hvad man kan få for penge nu til dags. Det synes jeg altså, det er. Det synes jeg altså. Du, Lars, har du smagt sus? Lars! Lars!